Hvis du oplever, at din stråle på vandhanen bliver svag, kan det skyldes, dit filter, som sidder for enden af din vandhane, er tilstoppet af snavs og kalk. Du kan afmontere det ved at skrue det af her. Herinde sidder filteret. Du kan bruge dine fingre, og du kan også tage en skruetrækker og køre det op her. Sådan ser filteret ud. Du kan rense det med varmt vand og en børste, men det kan også være så beskadiget, at du bliver nødt til at købe et nyt nede i det lokale byggecenter. Når du har renset det, putter du det tilbage igen, monterer det igen. Og vandhanen er som ny.